tidligere på RLC. Hvad kan du så byde med ind som mand eller luder? Jeg er kendt overalt som en mesters bytter. Hej allesammen, og velkommen tilbage til RLC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer en ny episode af kendte YouTuber show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag der har vi Julia Kobia i studiet. Julia, kan du præsentere, hvem Julia Kobia er til dem, der måske ikke kender dig? Hun har haft sex på Paradise Hotel. Okay. Og det synes du er en vigtig detalje. Fair nok. Hvilken folk var det med? Både aktiv og passiv deltager. Passiv? Som I døde? Ej, fuck, hvor ulækkert. Nu kender jeg Julia, så I må lige have mig undskyldt. Hvor mange dumme ting har du tænkt dig at foretage dig, Julia? Hvis der ikke er nogen, der laver noget dumt, så er der jo ikke nogen, der kan lære noget af det. Ja, altså, der må jeg give dig ret. Du udnytter ham, så jeg sin for at få views. Det er jo rimelig dumt. Og jeg lærer det ved at lave sjov af dig, så jeg selv kan få views. Ej, jeg skal nok lade dig forsvare dig selv. Hvordan ser du Julia Kobia som person? Hun er bare snot dum. Ej, Julia, du skal ikke være så hård ved dig selv. Jeg er sikker på, at Julia er en dejlig person. Det er jo helt op til hende. Okay, altså, hvis du synes, du er snot dum, så skal du selvfølgelig have lov til at følge det. Men det er jo rigtigt nok, at du var på Paradise Hotel. Til dem, der måske vil være med i programmet, kan du så ikke forklare, hvordan det føles at have god sex på programmet? Hvis I oplever det samme, så lad endelig være med at gøre det. Hvorfor er det, alle nyder godt sammen live på programmet? Og så fortryder det, efter de er færdige med filmen. Altså, sex er ikke et uheld, der sker. Man falder ikke bare lige pludselig ind i en anden person. Og jeg kan sgu da godt forstå, at Nana, hun græder. Nej, Julia, altså, det er fint nok, at man gerne vil være læbe og sådan noget. Men når man kører saksen, så skal man fandme ikke gøre det bogstaveligt og angribe sin partner. Det der super hårdt, at det så bliver taget fra en, og man skal starte forfra. Efter du angreb en under sex, så bliver den danske befolkning højst sandsynligt meget skræmt væk, når de ser det i fjernsynet. Så du finder der nok ikke en ny. Kan du ikke prøve noget lidt mindre og farligt end saksen? Hvad går du ellers op i? Hoved eller hage? Hvad med et godt blowjob til den heldige dreng? Det pisser hårdt. Ja, det er jo nok derfor, du ikke har en kæreste endnu. Når man er veganer, så må man jo ikke spise kød, og så har man jo ingen energi til at give blowjobs. Men ved du hvad, Julia, du har knippet ham til Yasin så mange gange for views, så noget er du vel god til. Jeg har faktisk tænkt på at lave en video, hvor jeg læser hele det igennem. Læser hvad igennem? Jeg snakkede i ordsprog i og med, at du har udnyttet ham for views mange gange. Ikke at du decideret var god til at knip, som du åbenbart gerne vil lave en video om. Ej, Julian, nu skal jeg nok være sød. Jeg er sikker på, at du har noget på hjertet, du gerne vil ud med. Jeg er også bare nødt til at sprede det her i hvert fald budskab til børnene. Okay, hvad budskab? Hvis du mener det budskab med at have sex på Paradise Hotel, så kan du godt glemme det. Jeg giver dig en sidste chance for at komme et ordentligt budskab, inden jeg giver op. Jeg har hørt et klip fra Radio 24/7. Okay, hvad handlede det om? Krænker. Nå, okay. Fuck, nu har hun måske noget på mig. Jamen, lad os høre det. Så på arbejde er han stærk, hvor han har magt som trussel. Han kan fyre folk, han gør det, du er deres befolkning. Jeg gav dig en sidste chance for at komme et ordentligt budskab, og så vælger du ham som ordfører. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber, at I vil lide noget videoen. Hvis I kan også huske, at I har smidt videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge med op på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Jeg spurgte forresten min kæreste om, hvad hun synes om Julia Kobias video, som jeg brugte til at skrive den her video. Men hun havde lidt svært ved at svare på det, fordi hun var ude at skide, dengang hun så videoen. Og hun kunne ikke rigtig høre forskel på, når Julia snakkede, når hun skidede, så.